Yes, så er jeg sandelig kommet i skoven her med tre smukke damer. Og det drejer sig om i dag, at Nordea-fonden, repræsenteret ved Trine Eikert, skal aflevere et lille beløb her til... ja, Karen, du kan jo fortælle lidt om, hvad I repræsenterer i dag. Jamen, vi repræsenterer en lille gruppe, som startede op med at vil lave en udendørs fitnessbane, som egentlig er en del af udviklingsplanen. Og det var oprindeligt Mette Vittrup Pedersen, som fik ideen, og så lukkede hun han og jeg med til det her lille projekt. Og det er vi nu næsten færdige med, og det er vi rigtig stolte af. Og der skal så lige siges, at Mette hun flyttede på Tistrup, men så var vi så heldige at få Carsten Rød med på vores lille hold. Mm-hmm. Og det er vi rigtig glade for, ellers havde vi nok ikke haft det her projekt, som vi har i dag. Nej. Hanne, hvordan har det været at lave sådan en bane her? Det har været rigtig spændende. Det har været en lang proces, men man lærer noget undervejs. Ja. Og fantastisk at se, hvor der er mange, der kan noget med deres hænder og få det til at lykkes. Ja, godt. Jamen jeg synes da, Trine, jeg synes da bare, du skal tage ordet nu. Og værsgo. Jamen tak. Det er jo en fornøjelse at komme herud og aflevere nogle penge til, til jeres flotte projekt her i naturen. Det er jo helt fantastisk, det her projekt, I har fået lavet. Nogle flotte omgivelser, nogle flotte faciliteter, I har fået lavet det i. Og der er ingen tvivl om, at det her det er også med til at binde byen sammen, når man har sådan nogle engagementer her, kan binde det her op sammen og bruge en rigtig masse energi og arbejdstid sammen. Så udover det har været garanteret meget sved på panden i forhold til at få det her etableret, så er jeg helt sikker på, at I også har haft nogle hyggelige timer undervejs. Det har vi helt sikkert. Ja, lige præcis. Så jeg vil bare sige stort tillykke, og jeg håber, I får rigtig, rigtig meget glæde af det. Så, og der kommer rigtig mange mennesker, der har lyst til at bruge det her. Det vil være fantastisk. Ja. Mange tak for det flotte beløb. Ja, selv tak. Tusind tak. Skal vi lige have en håndtryk? Ja, tak for det. Ja. Mange tak. Ja. Selv tak. Ja, og så vil jeg lige slutte af med at sige, jamen... for dem, der er derude, det er jo i morgen aften, tingene bliver indviet, søen hernede og sager, så og det er flot, at bankerne her i området, de bakker op om det store projekt, vi er i gang med her, så yes, for jer derude, vi ses jo i morgen til aften i Tistrup Anlæg til Sankt Hans Aften.